Ja, jeg måtte så hjælpe dem og åbne den her kokosnød helt her første gang, men som man kan se, så er det meget glade for smagen, tror jeg godt, man kan sige. Så de har fået hjælp denne gang, og så tror jeg næsten, at de har fået smag for det, så de selv åbner den næste gang.